Så er vi klar igen. Vi kommer derop fra. Når mit håndklæde nede på gulvet snart fuld. Vi har lidt der også. Jeg kan ikke komme til dig på. Jo, vi kan lige se det. Det her, mit håndklæde, det er fuldstændig fuld nu. Hernede. Det lå med vand. Se. Der løber med vand nær vinduerne. Det er ikke så godt.